I dag skal vi se på positiv psykologi og mere specifikt på, hvordan positiv psykologi i dag bidrager med en form for evidens, der kan bruges i større sammenhænge, når vi vil bygge skoler, når vi vil bygge arbejdspladser, når vi vil indrette os på måder, der fungerer. Og det kan være nødvendigt, fordi de fleste af de arbejdspladser og institutioner, vi arbejder i i dag, er skabt efter nogle idéer, som opstod flere hundrede år tilbage oplysningstid-idéer, industrialalder-idéer, øh, og mange af bygningerne er bygget til masseproduktion, som per definition jo ikke tager særlig meget hensyn til, at folk faktisk er forskellige genetisk, psykologisk, hvad angår deres måder at lære på osv. Og, og, og det vil sige, at der er mange af os, der oplever ikke at kunne være effektive nok på arbejdspladser. Der er mange, der oplever, at børn, unge, studerende ikke lærer nok i skoler og gymnasier osv., i forhold til hvad de kunne. Så lad os prøve at se på, hvad det handler om. Her er først et billede, som enhver vil kunne genkende. Det er en dreng, som har haft det held, at der er en guldsmed, der lander på hans hans finger her. Og nu sidder han og kigger på den. Hvis man analyserer det, hvad ser vi så? Ja, hvis man sådan bare kigger på det, så vil han formodentlig sidde meget stille og roligt, uanset hvor meget koncentrationsproblemer han ellers har, og hvor meget damp han har, så vil han sidde helt stille, fordi i den situation, der sidder du helt stille. Hvorfor sidder du helt stille i den situation? Det er fordi, det er skidt spændende. Det er fordi, du kan ikke lade være med at sidde stille, og det er sådan once in a lifetime mig og min guldsmed her, den her alien, der bliver lavet om til en helikopter lige om lidt, når jeg får fat i mit Lego-sæt. Den situation er en skøn situation. Men bare det, jeg har sagt nu, viser også, at det ikke bare er noget med at sidde stille her. Det er også noget med, at der er fuld gang i den. Det er også noget med, at det, der foregår inde i hovedet på den her dreng, kan sammenlignes med sådan vulkansk kognitiv aktivitet. Vild tænkning. En fantastisk oplevelse af, yes, jeg er på. Bare der nu er nogen, der tager et billede af det. Alle kan leve sig ind i det der. Og min pointe her, det er, at den her fede situation, hvor drengen ikke er inde i musikken, han er ikke inde i lejen, han er ikke inde i Harry Potter, han er inde i guldsmeden, han er inde i biologiundervisningen, han er inde i naturen, inde i livet. Den der fordybede situation er kendetegnet ved, at der både er enorm stabilitet og enorm gang i den, enorm dynamik samtidig. Der er både stabilitet og dynamik samtidig. Og det får vi ofte ikke fat i, når vi debatterer, om der nu skal være mere ro i skolen, eller uro i skolen. Om der skal være mere kreativitet, eller mere faglighed, og sådan noget. Det fanger man overhovedet ikke. Og det er helt grundlæggende forudsætning for at trives, at man faktisk er opmærksom på sådan et forhold. Her er et eksempel mere. Hvis I kigger på det billede der, øh, som er fra Færøerne, 10 km nord for, for Lufthavnen på Vågeø, der får man sådan en udsigt. Og forestil dig, at du synes, det er en god udsigt. Det er sikkert ikke svært. Og forestil dig, at du parkerer, slår kaffebordet op og sætter dig ned og nyder udsigten. Øh, så vil du formodentlig tænke, at det er sgu en okay udsigt, den her. Den kan vi godt leve med. Vi vil faktisk betale for sådan en. Jeg kender folk, som er villige til at betale for sådan en udsigt for deres sommerhus. Og man kan undre sig over, hvorfor de vil betale mere for sådan en udsigt, end en udsigt til et andet sommerhus. Nu var det andet sommerhus jo er meget nyere. Og det er selvfølgelig fordi, af en eller anden grund, foretrækker man det gamle lort der. Og grunden er selvfølgelig først og fremmest, at vi gennem millioner af år er udviklet som jæger og samlere i naturen. Ikke lige på fævørene, men alligevel. Og derfor har udviklet en præference for naturens former. Vi kan simpelthen normalt godt lide den måde, naturen ser ud på. Men det er slet ikke det der pointen her. Det der pointen, det er, den samme, det, er det samme som pointen med guldsmeden før. Hvis I kigger på det her billede, så prøv at lægge mærke til, at I har en følelse af at falde til ro, næsten. Det er ligesom, at hvis man kigger på et billede og nyder en udsigt af den her karakter, så er det som at være et sted øh, på det rigtige tidspunkt. Hvordan skulle man kunne være et bedre sted på det her tidspunkt, end lige her, tænker man, hvis man sidder og nyder sådan en udsigt? Så på den måde bliver billedet en metafor for et helt grundlæggende aspekt af et lykkeligt liv er et persons, en persons trivsel, hvis personen øh, er i den her situation. Et helt grundlæggende aspekt, nemlig det, at man, er, man oplever stabilitet. Ligesom før, stabilitet. Hvordan ved vi, at vi har brug for stabilitet i hverdagen, når alle nu siger, at vi skal udvikle og være forandringsparate? Det skal jeg sige dig. Det ved man, fordi alle søger tryghed. Fordi alle har brug for tillid fordi alle gerne vil have venner, de kan stole på og lave aftaler med hinanden, man regner med bliver overholdt. Og folk tegner pensionsordninger og forsikringer, altså noget for at have tryghed i alderdommen, for at kunne have mere stabilitet i deres fremtidsperspektiv. Folk har brug for stabilitet helt grundlæggende, og det er svært at skifte en ven ud med en anden, eller gå fra hinanden, hvis først man er fundet sammen. Vi vil gerne have den her kontinuitet i livet, som også er et udtryk for stabilitet. Og ved at se på det her billede, der får man altså den der oplevelse af, at det er rart, når noget er stabilt. Sådan indirekt i hvert fald, fordi det simpelthen er dejligt, at der ikke sker noget her. Der ikke bliver udviklet på det der. Samtidig så er det også en metafor for det modsatte, nemlig dynamik. Hvis vi kigger på det der, ligner det jo ringenes herre et eller andet sted, ikke? Og man får næsten lyst til at kaste sig ned af skrænten her, tumle i vandet og fange krabber, ikke? Og på den måde bliver billedet sådan en metafor for alt det modsatte af stabilitet, forandring, der fryder, kreativitet, eventyrlighed, uforudsigelighed, og alle de her ting, som er lige så vigtige i livet, og som vi ikke kan holde ud, hvis ikke er til stede. Så vi har brug for både dynamik og stabilitet samtidig. Og vi får sådan indirekte sådan et indtryk af det ved at se på et billede som det her, som til med er smukt. Og det er ikke bare i naturen, det er sådan, at dynamik og stabilitet til sammen, ofte i den rigtige blanding, giver noget smukt. Det gælder også i kulturen. Hvis I tager en tur op ad Canal Grande her i Venedig og kigger på husene, så er det jo fantastisk, hvad folk for allerede 600 år siden var i stand til at bygge. Og noget af det, der gør, at stort set alle synes, at det er smukt det her, det er, at der er eventyrlighed i det. Masser af huse, der er ikke to helt ens. Samtidig med, at der er en stabilitet, fordi man er blevet enige om et materialevalg, og at farverne de ikke adskiller sig for meget fra hinanden, og de sådan her, er, samstemte, og der hænger ikke selvlysende reklamer hen over et andet, øh, som så ødelægger det hele lige pludselig. Den der fantastiske æstetik, som vi har mange steder, ikke kun i Venedig, men også i samtlige danske købsteder, hvor man vil sælge kaffe latte, øh, hvor man har forskellige huse, der ligner hinanden sådan lidt, men ikke helt alligevel, og som på den måde bliver sådan en kompleks helhed, er de steder, hvor vi frivilligt tager hen. Det er de steder, hvor folk frivilligt tager hen. Jeg bliver samtidig spurgt af øhm, arkitekter, hvordan laver man det perfekte klasseværelse? Og så plejer jeg at sige, det ved jeg da ikke, det må I vide, det er jeg, der er arkitekter. Og så siger jeg, Jamen, vi har ikke haft pædagogik og sådan noget på, på arkitektskolen. Og så siger jeg, det kan da ikke passe, I ikke har haft pædagogik og psykologi på arkitektskolen, når I bygger hus til mennesker og sådan noget. Men det kan det, angiveligt. Øh, men en ting tør jeg godt sige, siger jeg så, det er, uanset hvordan I bygger de der klasseværelser, så laver dem sådan, så folk gider være der, selvom de ikke er tvunget til det. Nå, men hvordan gør man så det? Og så kan man snakke, tage den en, en tur mere. Men det er værd at bemærke sig, at hvis man sammenligner det her med de store industriområder, de er også de der, hvor der ligger kæmpe store domiciler til en halv milliard stykke ned ad en stor firesporet vej, som for eksempel på Sydhavnen i København, eller sådan noget. Det er værd at bemærke, sig, at når klokken er fire, så er der ikke et øje. Hvor de hen alle sammen. Hende i det gamle lort. Fordi det er der, man gerne. Det er der, man frivilligt hænger ud. Det er ligesom sjovere at være i end de der store, meget firkantede glashuse og komplekser. Og det er en afsindig vigtig dimension at være opmærksom på, når vi indretter et samfund, at vi som mennesker er sådan at du ikke bare kan presse folk ind i glas og stål og metal og beton og tro, at så bliver det, så bliver det hele rent og ordnet ind i hovedet. Det bliver for kedeligt, hvis man gør det. Og der er masser af byggekatastrofer rundt omkring i verden, som er kendetegnet af, at livet bliver for kedeligt i dem, fordi de er for ensformige. Omvendt må det heller ikke blive for kaotisk. Hvis vi kigger på Bangladesh eller almindelige slumkvarterer rundt omkring, så er det for kaotisk. Der kan være noget charme i det, men det er ikke det, man sådan umiddelbart ønsker. Det er den der kombination af dynamik og stabilitet, også i arkitekturen, som vi skal have fat i. Og så kunne jeg tænke mig at spørge dig, hvordan har du det egentlig? Og øh, grund til, at jeg vil gøre det, det er, fordi på den måde, der får, kan du lige prøve at få en selvoplevet erfaring, samtidig med, at jeg gennemgår lidt forskning her, om hvorfor vores humør er, som det er. Og øh, jeg vil bede dig om at forestille dig en stige, der står på jorden med, med 10 trin. Så hvis du står på jorden, det er 0, og hvis du er på det øverste trin, så er det 10. Og så forestil dig, at det øverste trin, det svarer til, at det bedst tænkelige liv, du kunne forestille dig, og stående på jorden, det svarer til, at du er ude på broen sent om aftenen, du gider ikke mere elendigt. Så, så alt i alt, sådan dit liv taget, som en helhed, alt taget i betragtning. Hvordan har du det nu om stunder, som det hedder i de der forskningsspørgsmål? Hvordan har du det sådan? alt i alt, vil du sige? Sådan en helhedsvurdering fra en skala fra 0 til 10. Øh, og hvis du har tænkt på et tal nu, så skal jeg fortælle dig, hvorfor du har tænkt på det her tal, fordi jeg kan læse tanker. Nej, det kan jeg jo ikke, men jeg, kan, jeg kender noget forskning, som fortæller, hvorfor du sandsynligvis har tænkt, øh, som du har gjort. Og det kommer lige hurtigt her. Næsten halvdelen af det humør, du har nu, skyldes dine gener. Formodentlig. Op til 40-50 procent af din livsglæde eller dit humør skyldes dine gener. Hvorfor det? Fordi vi er født med sådan en slags kemisk bestemt grundstemning, som man kalder et happiness setpoint på engelsk. Det vil sige, at vi er ikke bare disponeret for en bestemt fysisk højde, hvis vi spiser sundt og lever en ordentlig barndom. Vi er også disponeret for en bestemt psykisk højde, ser det ud til. Og der er der så nogen, der er født med et højt happiness setpoint point, og nogen med et lavere. Og det kan man få meget sjov ud af. Man kan for eksempel opleve mennesker, som klarer sig utrolig godt øh, i hverdagen, og, og på en eller anden måde, det hele kører for dem, men de går rundt og er hele tiden alligevel. Og så møde ham der, som konsekvent øh, kvadrer rundt i det. og øh, Han er bare glad hele tiden. Han, han opdager det ikke. Og du kan overveje, hvem af de to du egentlig helst vil være, hvis du tør. Det er lidt forvirrende, men alligevel. Det er værd at tænke over. Øh, så det, er, det kan du takke din mor og far for, øh, den første del af det her. Man kan påvirke det en lille smule, det her, men ikke ret meget. Øh, det er vigtigt at være opmærksom på. Med mindre man vil gøre det kemisk, og det skal vi jo ikke gøre, med mindre det virkelig er på sin plads. Så er der de materielle livsvilkår. På engelsk snakker man om wealth and health, altså penge og sundhed. Og til sammen, der udgør det 10-20 procent, måske ikke mere end 18 procent maksimal. Hvorfor det? Det kan ikke passe. Det, vi bruger al vores tid på at arbejde og skaffe os goder og Øh, det, det må da være forfærdeligt at være syg. Det er det da også. Det ved vi da. Og, øh, det må da være bedre at have et stort hus end et lille hus osv. Og, og det er der også. Det er selvfølgelig rart at have nogle ting. Men i sig selv øh, er det, påvirker det ikke dit humør ret meget, at du bor et bestemt sted eller har en bestemt bil øh, lige nu. Øh, og grunden til, at det ikke gør det, øh, det er, at vi er født med en tilvendingsmekanisme således at næsten uanset hvor godt vi får det, så vender vi os til det, det bliver hverdag. Det hedder noget så langhåret som hedonistisk adaptation, det der. Men det betyder egentlig bare, at man vender sig til alt, også til at have det godt. Nu bliver du sikkert deprimeret af at se på det der, fordi du tænker, at det kan slet ikke betale sig at søge lykken åbenbart. Vi kan jo ikke gøre ret meget ved vores gener. Og hvis det heller ikke hjælper noget at blive rig og berømt, hvorfor så overhovedet søge lykken? Fordi der er en 30-40 procent tilbage. Og det er her, det vigtige potentiale, det rigtig vigtige potentiale, når vi snakker ledelse og undervisning osv., og kommer ind. Man taler om immaterielle livsvilkår. Og immaterielle livsvilkår, det handler grundlæggende om én ting i virkeligheden. Det handler om, at folk oplever, at de har frihed til at engagere sig i nydelsesfuld aktivitet her og nu. Det vil sige, uanset hvilken situation du er i, så kan du handle i den. Du har frihedsgrad til at gøre noget. Det afspejler også et dybere princip, nemlig det, at der kommer intet godt af passivitet i livet. Alt godt i livet forudsætter, at du er aktiv. Og det er meget svært at være aktiv, hvis ikke man oplever at have frihed til at handle. Det siger sig selv. Det er næsten det samme. Og hvis vi skal lære op, hvis siger, det der det er sådan i det nære, så er den samme pointe, gør sig også gældende i det større perspektiv hvor det er vigtigt, at man i det samfund, man bor i, oplever frihed til at kunne engagere sig i nydelsesfuld aktivitet, undskyld, frihed til eksistentielt og socialt at engagere sig i større, mere langsigtet, meningsfuldt perspektiv. Og det betyder, at de lande, der tillader deres befolkninger det der, de er generelt mere tilfredse og lykkelige befolkninger. De lande, som tillader store frihedsgrader til folk, de lande, hvor man selv kan bestemme, hvilke politikere man vil have, hvordan man vil gå Klædt, hvem man vil giftes med, hvilken uddannelse man vil have, hvor man vil bo, hvad man skal tro på, hvor der er ytringsfrihed, etc. De lande har meget lykkeligere befolkninger end dem, der ikke har det. Og Danmark er et fantastisk sted i øjeblikket at være, hvad det angår. Vi har verdensrekord i frihedsgrader, ved nogen sige. Vi har den fladeste ledelsespyramide i verden. Danske forældre de prioriterer blind lydighed fra børnenes side så lavt, så hvis opdragelsen lykkes, så hører børnene slet ikke efter. Vi har de otte ud af de sidste 10 år haft den største økonomiske lighed, som betyder en enorm tryghed i befolkningen. Den højeste sociale tillid. Vi har de mindst korrupte ledere i verden. Og vi går altså i mange sammenhænge også for at være de lykkeligste. En fantastisk smørhul, sammen med de andre nordiske lande og skulle vi sige nordvesteuropæiske lande i øvrigt. Utrolig vigtigt, at vi er opmærksomme på, hvor meget vi har kæmpet for her, når vi i øvrigt sammenligner os med Kina, som stadigvæk er et diktatur, men kraftigt på vej frem, og når vi sammenligner os med andre lande og hvad fremtiden måtte bringe. Vi kunne også vælge at konkurrere på noget, vi allerede er enormt dygtige til, og som hele verden misunder os for et samfund med høj kreativitet, høj frihedsgrad, en høj grad af lighed og en enorm høj grad af trivsel. Tænk, hvis vi var dumme nok til at sætte det over styr. Jeg vil så til sidst her give en sammenfatning over hvordan uanset hvad du arbejder med til hverdag, uanset om du er i skole, om du er elev eller studerende eller du er ansat eller leder, hvordan du kan booste hvilket som helst projekt du er i gang med, ved at sammenfatte noget af det, vi fra positiv psykologi ved om trivsel. Og forestil dig, at det projekt, øh, du skal have nogen med på dit projekt, du skal ligesom sælge den der idé. Nu vil jeg godt have min medarbejder eller min kollega eller min venner med på, at nu, nu, nu skal vi lige blive lidt bedre øh, til det her. Hvad kunne du så foreslå dem? Ja, der er de her fire forskningsområder, de her fire aspekter af trivsel, som positiv psykologi viser, er vigtige for alle mennesker, som vi er spontant motiveret for, eller som det hedder i psykologien, indre motiveret for. Fire typer trivsel, som bærer lønnen i sig selv, og som alle sammen vil være vigtige. Og hvis du som leder siger, hvad siger I folk? Kunne I tænke jer at få lidt mere af det her i hverdagen? Og folk siger, ja, hvis bare ikke vi skal lave mere og sådan noget, så glemmer det også. Det kan vi godt. Ingen modstand på den i hvert fald. Øhm, hvis du er underviser, og du kan opbevise en klasse om, at øh, vi skal have lidt mere positive emotioner, lidt mere engagement, lidt mere mening, lidt bedre sociale relationer i hverdagen, uden at det i øvrigt bliver kedeligt eller noget som helst, så vil de bare sige yes. Fordi det er noget, vi som mennesker spontant søger. Hvad har det med læring og arbejde at gøre? Det har det med det at gøre, at alt sammen er noget, der stimulerer øh, nysgerrighed og foretagsomhed. Fordi hvis man oplever de her aspekter i tilværelsen, så vil man synes, at livet er interessant, og man vil gerne have mere af det. Og den måde, man oplever den der lyst til at få mere, kan man blandt andet beskrive ved, at man oplever nysgerrighed, som er sådan en slags potentiel energi herinde, hvor man ønsker at suge mere verden til sig. Og foretagsomhed, som er en form for potentiel energi herinde, hvor man ligesom brænder efter at få trykket noget af og gøre en forskel derude i verden. Og hvis man har den oplevelse, og får lov til at udløse den, så er sandsynligheden selvfølgelig i en undervisningssituation, i en arbejdssituation, at man faktisk også vil lære meget og vil blive kreativ. Og sandsynligheden er selvfølgelig også, at det resultat, der kommer af det, vil være, at man vil blive dygtigere og at man vil udvide sin kreative kompetence. Og fordi alt det der er rart, så vil det ikke være nogen overraskelse, at man får lyst til at lære mere af at være blevet dygtigere på den måde og at man får lyst til at bidrage og skabe og foretage sig mere og starte flere virksomheder for den sags skyld, øh, hvis man har den der oplevelse. Så uanset hvilket projekt I har, så kan jeg sige, at det her, det er en, en booster, øh, som øh, vil gavne øh, jeres projekt. Øh, og til sidst vil jeg så ganske kort bare nævne for jer, hvis I nu spørger, hvordan skal vi konkret gøre det? Hvad kan jeg konkret gøre? In a nutshell, og det bliver meget kort, fordi det her, det er Danskernes Akademi. Men helt i nødskal, der kan man sige, hvis du vil skabe flere positive emotioner, basalt glæde i livet osv., sørg for, at rammerne ser godt ud, sørg for, at det er indrettet funktionelt, så folk kan få mad og drikke og computeradgang osv., når de har brug for det. Sørg for, at der er en god atmosfære. Folk kan ikke tænke, og de kan ikke være kreative, og de kan ikke gøre noget, hvis de sidder og er frygtsomme hele tiden, og oplever, at der er mistillid fra alle sider. Afsindeligt vigtigt. Hvis vi vil have mere engagement, så sørg for, at folk har frihedsgrader. Der kommer intet ud af passivitet, intet godt og slet ikke ansvarlighed. Sørg for, at der er nogle mål, der giver energi. Ikke sådan nogle mål, der, der, der slår kampen hjælp og hvor det hele er aftalt på forhånd, og det er bare sådan en femårs-mars, vi skal i gang med. Men mål, der giver energi, ligesom i fodbold. Hvad definerer et mål, der giver energi? Det er et mål, som virker som et, godt, som et middel til gode processer. Målet skal virke som et middel til gode processer. Stolper og overlægger og sådan noget, det er et middel til gode processer. Det er ikke en score, det er ikke det, der er det afgørende, selvom det er det, vi stræber efter. Så er der nogle få regler, der er vigtige at følge, sådan så man når sin mål på den måde, så man ikke har regler, der modarbejder, at man når sin mål. Så er det vigtigt, at der er en fleksibilitet i sværhedsgrad, så hvis folk er stressede og overbelastede, så at de hurtigt kan enten vokse med opgaven eller lave noget mindre, så de ikke ligger og brænder ud. Og det er vigtigt, at hvis man keder sig, at man så hurtigt kan få større udfordringer, så man kan udnytte sit potentiale ordentligt. At man ikke er låst fast i de der stressende og udbrændende situationer. Så er det er vigtigt, at der er en evaluering hele tiden. At man ligesom i fodbold og computerspil løbende forstår, hvordan det går, og om det går godt eller skidt. Men at det er en evaluering, der virker berigende og ikke ydmygende, så folk ikke bliver skræmt væk af evalueringen. Det er det sidste, vi har brug for. Og endelig er det vigtigt, at man kan fordybe sig, at man kan fjerne distraherende faktorer osv. Det her, det er sådan den forskningsbaserede opskrift på, hvordan man kan være i flow, hvordan man kan være engageret og fordybet i noget, og dermed altså også effektivt lærende og være kreativ. Hvis vi snakker om mening i det nære, hvis børnene spørger, hvad skal vi bruge det her til? Det kan du bruge i eftermiddag på den her måde, så giver det sig selv. Brugbarhed, det, det er meningsfuldt i sig selv. Hvis det er en større ting, hvorfor skal vi lære om demokrati og sådan noget, det skal vi, fordi, og så får de en lang forklaring, og hvis de kan forstå den, øh, og de kan identificere sig med den, så er det godt nok gode begrundelser. Det gælder også, hvis man skal lave nye prioriteter på arbejdspladsen, eller i et firma, eller et eller andet. Hvis ikke medarbejderne får nogle ordentlige begrundelser, så er det ikke bare svært for dem, det er umuligt for dem virkelig at identificere sig med det, der foregår. De kan i bedste fald bare marchere med. Det er ikke nær det samme som at være tændt på en opgave. Og endelig... Gode relationer, det handler om, at man er god til at give medspil og modspil. At man forstår, at medspil er skabe tryghed og stabilitet, men modspil giver oplevelser og dynamik. Og fordi vi er mere tilbøjelige til at blive, bare, at blive ramt af kritik end af ros og sådan noget, så er det vigtigt, at man arbejder med det der og ikke lader sig selv gå i sort, selvom der en gang imellem måtte være modgang. Og endelig, så under alt det her, er det et fantastisk godt råd, generelt forskningsbaserede råd. Sørg for at skabe plads til, at folk kan udfolde deres individuelle styrker. At du kan bruge dine talenter og dine styrker i hverdagen, også hvis du skal arbejde med områder, der ikke fungerer så godt. Det vil befordre din oplevelse af positivitet, af engagement, af mening, sociale relationer og dermed hele den her øh, positive øh, udvikling. Så øh, det var lidt mere om positiv psykologi. Øh, en sammenfatning af, hvordan trivsel og læring og kreativitet kan forstås, med kommentarer til, hvordan vi, når vi snakker ledelse og pædagogik og uddannelse, kan indrette os på en måde, så vi faktisk skaber menneskevenlige lærings- og arbejdsmiljøer. Tak fordi I lyttede.